god aften, mine små venner. Det er jeres livret, tilberedt på en særlig façon. Crème de la crème à la Edgar. Så godt. Jeg mener, spis godt, selvfølgelig. Goddag, killinger. Goddag, Roquefort. Hej, Roquefort. God aften, Monsieur Roquefort. Der er noget, der lugter forfærdeligt godt. Hvad er det for en appetitlig duft? Det er crème eller crème eller Edgar. Vil de ikke spise med, Monsieur Roquefort? Jo, jeg mener, jeg vil jo ikke forstyrre. Men jeg har tilfældigvis en lille kiks på mig. Kom nu, Roquefort. Værsgo. Mange tak. Jeg vil da gerne smage. Bare nogle få dyb. Det smager godt. Min kompliment til kokken. Det er nammenamme. Det er lækkert. Fantastisk lækkert. Jeg henter lige et kiks til. Jeg skynder mig. Så det er crème de la crème, eller Edgar?